Mit navn er Esben Andersen, og jeg er kransupervisor ved BMS Heavy Cranes. Vi er her for at installere løft-testvindmøller her i Østerild. Det er et testcenter for store offshore vindmøller i Danmark. Vi er på stand 7 her, hvor Siemens skal have sat den store testvindmølle op, som er en 14 megawatt og en tårnhøjde på 155 meter. Vi har ca. 185 meter under krogen, og derfor den løftekapacitet, vi har, er vi nødt til at skal bruge 2 kraner. Jamen, Power-Boomen på kranen er 102 meter og vifspidsen 84 meter, og vi har ca. 150 tons i superliftballast. Det er det største problem, vi har her i Østerild. Det er vinden, og det er derfor, man sætter vindmøller op i Østerild. Det er for, vi har en fantastisk vind heroppe til testvindmøller. Da vi løftede den er selv op her, der havde vi cirka en vind på et tidspunkt på 10 meter i sekundet. Lige inden vi gik op med den, eller vi var cirka halv år op, og der havde vi en difference på cirka 8 tons for den kran, der stod med rygvind, og den kran, hvor du har vinden i front. I det vi kommer helt op med nacellen, så kører vi på bånden, i det her tilfælde baglens med kraneren, indtil vi var inde på position til at kunne sætte nacellen ned på tårnet. Hvor vi løfter en vinge op, der kan vinden drille meget. Og når vi løfter en kompakt del som generatoren, hvor den er kompakt og den er tung, så kan vi gå op i lidt højere vind på kranerne. Så vi er tæt på limit på begge kraner, når vi løfter. 91% af løftekapaciteten. Vi har et rigtig godt serviceforhold til Liebherr Danmark og selvfølgelig også til Liebherr Tyskland. Men ellers så er der små problemer med de her type kraner.